Thailand er der nye rekorder hver dag i antallet af covid-19-smittede. I går registrerede landet flere end 23.000 nye tilfælde. Befolkningen er stærkt utilfreds med regeringens håndtering af pandemien, og det har den seneste uge fået hundredvis af demonstranter på gaderne og kræver premierministerens afgang. Kritikken rettes særligt mod vaccineudrulningen, hvor blot omkring 6% af befolkningen er vaccineret. Samtidig er landets hospitaler overfyldte, så syge thaier ikke kan blive indlagt. Det, der foregår, er, at der simpelthen ikke er nok thaier, der er blevet vaccineret. Det gik jo ellers rigtig godt i Thailand i mange sydøstasiatiske lande. Der blev de jo udråbt til nogen, der virkelig kunne finde ud af at håndtere den her krise. Jeg husker selv, hvordan at vi i Danmark og mange andre steder i den europæiske verden kiggede over på Asien og sagde, prøv engang at se, det kan godt lade sig gøre at håndtere det her. Men nu står man altså i en situation, ikke bare i Thailand, men også andre asiatiske lande, hvor at smitten den er eksploderet. Og her, der går det virkelig dårligt, altså i Danmark, hvor vi nu kan gå rundt på gaden, og uden restriktioner, uden mundbind osv., der er det en helt anden situation i Thailand. Altså, for eksempel her, alt er fuldstændig lukket. Der er ikke nogen, kun ganske få i hvert fald, butikker, der har åbnet, fordi der ikke er nogen turister. Masser af thaier her på Phuket, hvor jeg befinder mig, de er taget hjem til, hvor de kommer fra, for eksempel fra Nordøst-Thailand. De arbejder i turistindustrien, som jo er fuldstændig i knæ. Der står, we are open, welcome, men det har de altså ikke.